Hvad så? Det er Rotten.dk her. Jeg sidder her og redigerer den her video, og så kan jeg så se, at der ikke er lavet nogen intro til den. Så den tænker jeg, at jeg vil lave nu. Men lad os bare komme ind i video. Jeg og Oscar, vi er altså i lobbyen til mission 5 nu. Ja, så jeg tænker bare, at vi starter nu. For vi har ikke særlig meget tid til at nå at optage i 2 sekunder. Os. Okay, så er vi inde i missionen, og jeg skynder mig lige at løbe op og holde flanken. Wow, den MG, den skyder virkelig meget. Ah, jeg lort. Åh, oh, der er mange. Oh, wow. Jeg ser lige lidt i kofferen. Åh, nej. Hallo? Hvor mange ser du? Hvordan ser du dem? Ja. Sådan der, tak. Au. Ikke du, sir. Hvor går du? Ikke du, please. Hallo. Lad os bare se, kommer! Oh my god. Men du 2 gange før, eller? Mhm. Den. Skal jeg carry dig, eller hvad? Ja. Nej! Oh! Jeg har lige bare spillet ud af den. Hvor er du? Det er dumt. Hvor er du? Det er dumt. Shit. Yeeeey. What? Han one-tabled mig! Han one-tabled mig! Hvordan? Jeg havde fuld arm. Jeg havde ikke armer på. Så var det nok, jeg havde. Jeg har købt det i hvert fald. Nej, det havde jeg ikke. F mig. Nej, du skal ikke falde ud nu. Okay. Ja. Okay, hvorfor gider han dig ikke at dø? Fuck, det skider meget. Jeg skal lige til at komme! Ikke peek. Ja. Same guys. Okay, bare til Ego Chases. Og de armor. Køb det. De skal have mig. De skal fandme have mange sovepiller, før de vælger at lægge sig til at sove. What? Han er ikke død! Altså, er I døde nu? Yes. Yeah. Jeg skal have fri bane. For lige nu. Åh, den der! Hvad spørger? Tæde? Jeg prøver lige at bumpe det lidt. Kom. Ja. Okay. Jeg skal lige tage noget body armor. Okay, det er sådan set der. Jeg tager lige snacks, man tjekker på Steam. Den næste mission tror jeg også godt på, at vi kan klare på en 10 minutter. Ah, der kommer Juggernaut. Fik ham. Han har ramt af shotgun. Jeg skal fandme ikke gå efter Juggernaut. Jo, han kan ikke ramme mig, jeg kan ramme ham. What? Du fik ham? Ja, han kunne ikke ramme mig, jeg kunne ramme ham. Hvad er der? Nede på gulvet. Nå, det er bare MG'en, tror jeg. Nej, det er det ikke. Peak. Færdig. Okay, ikke fald ud over. Man tager fucking meget skade. Ah! Oh my god! Død du. Nej. Okay, vi springer frem til, vi er i næste missionslobby. Og så er vi i den nye lobby, og vi har invited Golden Wizard. Yep, kom ind. Og jeg ved ikke præcis, hvornår den her video kommer op. Og jeg ved ikke, om I allerede har set det, men der er kommet en CSGO-video op. Jeg ved ikke, om den kommer før eller efter. Den kommer nok efter. Så næste video kommer, det er nok en CSGO-video. Og vi starter. Vi ses bare hen i missionen. Vi er inde i missionen, og jeg har en... Så det kan I ikke. Hvad skal du køre hen? Det gør da virkelig godt. Ja,
klare den stealth, eller skal vi være... Stealth. Vi prøver stealth. Ja, vi prøver stealth, ja. Sidste gang, der gik det ikke så godt. Ja, sådan der. Så er vi på stealth. Hvad laver du? Sniper. Har jeg stadig på sat? Jeg har stadig på sat ved den der på. Genie fucking jævlig. Pas på. Godt. Så lige kamera ud. Godt. Hvad for en af dem skal vi til? Nå. Calling mama. Nej! Hvad? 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 Hvorfor? Hvorfor, Siri? Calling mama. Hvad er det? Skal du væk? Det er en liv siden af dig. Jamen, Rorte, hvad laver du? Eriksen skrev til mig, jeg bliver nødt til at svare. Jamen, så skal du holde kæft. Du må holde kæft, ikke? Nu er vi helt fucked, fordi du skrev med Axen, ikke? Jesus Kristus, det var så godt. Hvorfor arbejder jeg heroppe? Oscar, prøv at kigge mig. Hvorfor? Jamen, hvor bliver jeg ramt af? Jeg begyndte at dø. Screw you. Ej, jeg skruer dig ikke. Minigun. Okay, sådan der. Fisk jorden. Jeg skal lige lade være med at blive. Helikopter og biler. Au! De skal alle sidde fra os. Det er virkelig mange. Der kommer en chopper. Vi går der! Ja, han er. Jeg fik ham. Jeg får ligesom ikke fik de der ground troops. Hvor er det hele? Okay. Nej, du stod lige der. Yep, den anden 5 meter væk fra mig. Ja. Det kan jeg vide. Jeg tænker over at se en okay. Body arm. Du skal lige lade være med dø. Du skal lade være med dø. Hallo. Gud, i hvert fald ikke fuck det hele. Han har sniped. Okay, god. Good. Yes, så. Så er vi basically klar med missionen. Ja. Fuck, det var tæt på. Mm. Jeg synes, du dør bare helt siden. Jamen, jeg tager måske lidt. Men hvad? Hvad skal vi nu? Jeg tager måske også lidt for mange risky moves, altså. Ja. Kom, og skal køre bilen. Nå, hvad? Og så kører efter dem. Ud på motoren. Ja. Jeg kan ikke se nogen. Hvordan de skyder os? Ah, der er væk! Ja. Det kører så hurtigt, jeg kan ikke aim så højt op. Sådan der, guys. Så bare kunne tilbage til kusiner og venner. Okay, let's go. Så har vi klaret de sidste missioner. Hey ho, let's go. Wow, jeg fik ham faktisk. Men eftersom jeg allerede har klaret missionerne, så får jeg ikke den der bil, så jeg kan desværre ikke se den, når jeg har allerede tænkt den. Men jeg har hørt en fugl synge om eller sådan noget, jeg ved ikke om det passer. Men at den måske kommer på podiet inde i casinoet, så skal jeg nok prøve, om jeg kan vende den, for at jeg kan tune den for jer. Men jeg siger mange tak, fordi jeg har set med på min lille casino-serie, som ikke er særlig stor. Yep. Og sådan en tredjedel af den var i en livestream. Men altså, til jer, der har set med, tak fordi I gjorde det. Og nu er vi snart blevet færdige. Og vi skal lige finde noget nyt, og der gør ikke GTA. Så vi skal lige finde noget nyt, vi ikke laver serie ud. Yeah. Men nu er vi færdige, og jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I set med. Vi ses. Og husk, der er link til Golden Wizards kanal i beskrivelsen. Hej.